Du kommer til Tønder i dag, og vi har nu været inde og kigge på en på Sapa derinde, hvor de har sådan et projekt med 4 medarbejdere. Skulle vi ikke have 1000 af den slags virksomheder? Jo, jeg vil gerne både have flere virksomheder, og jeg vil også gerne have endnu flere virksomheder, der gør det, man gør her. Men vi er øvet til at starte et sted. Beskæftigelsesminister Mette Frederiksen fik den gode oplevelse hos Sapa i Tønder. Jeg ville da ønske, at vi havde 1000 virksomheder som Sapa i Tønder, lød det fra en begejstret beskæftigelsesminister onsdag eftermiddag. Jeg fik ministeren fabrikken i Tønder, der producerer aludele til blandt andet lastbilindustrien, eller til blandt andet til bilindustrien, at se. Virksomheden Sapa deltager i et projekt, der skal skaffe flere ud på arbejdsmarkedet og opkvalificere medarbejderne. Tilsyneladende lige netop det, beskæftigelsesministeren og dermed den danske regering efterlyser. Sapa, der er det tidligere Hydro, ekstruderer og sælger aluminiumsprofiler til det danske marked, ligesom de har en eksport til blandt andet Tyskland. Aluminiumsprofilerne leveres enten i rå tilstand eller med overfladebehandling og eventuelt mekanisk bearbejdning. De 260 medarbejdere er fordelt på produktion i Tønder og salgskontor i Tønder og Risskov, og der omsættes for ca. 800 millioner kroner. Sapa i Tønder er en del af Sapa-koncernen, som er verdens største producent af aluminiumsprofiler, og derudover også har forretningsområdet Extrusions, og også spænder over Building Systems og Precision Tubing. Sapa-koncernen er ejet af 2 norske virksomheder, Orkla og Hydro, og repræsenteret ved 23.000 medarbejdere i mere end 40 lande. Optagelse, klip, lyd, redigering, idé og produktion. Erik Petersen. Eller de skal starte på et grundforløb, eller et halvt forløb.
Og har været her længe? Jeg har været her i halvanden år. Og nu skal der bygges uddannelse ovenpå. Jeg synes, det kunne være spændende. Ja. Ja. Hvor langt har du tilbage? Nu har jeg nu, jeg har halvanden år. Jeg startede som rotationsmedarbejder. Det var nemlig dig, der gjorde det. Ja. Der kom du ind ufaglært. Der havde du ikke været her før. Nej, jeg har ikke været her. Det var helt nyt land. Så ja. Jeg tænkte, at det var det, jeg havde. Jeg startede i år. Så jeg må gøre 5 år. Og hvor lang tid var du i rotationen? Et år. Et helt år? Ja. Så blev jeg ja. Og nu uddannelser. Du kommer til Tønder i dag, og vi har nu været inde og kigge på en på Sapa derinde, hvor de har sådan et projekt med 4 medarbejdere. Skulle vi ikke have 1000 af den slags virksomheder? Jo, jeg vil gerne både have flere virksomheder, jeg vil også gerne have endnu flere virksomheder, der gør det, man gør her. Men vi er nødt til at starte et sted, og det er jo bare en fornøjelse at komme på en virksomhed, der er lukket rigtig mange arbejdspladser her i Syddanmark. Du kommer på en virksomhed, der gerne vil blive ved med at producere her, og som også gerne vil være med til at sikre, at medarbejderne bliver dygtige. Så der er altså nogle gode erfaringer her, vi kan bygge videre på. Har I penge i kassen til det? Altså, vi sidder lige nu og forbereder den kommende beskæftigelsesreform, og der har vi jo netop fokus på, hvordan vi kan hjælpe til eksempelvis, at flere ufaglærte bliver faglærte. Så der er nogle rigtig gode erfaringer her. Okay, fint. Tak for det, og tak for, at du kom til Tønder.